I dag skal vi tale om transfer mellem uddannelse og arbejde. Eller og hvordan effekten kan øges af voksen og efteruddannelse. Vi vil starte med et øh, simpelt spørgsmål. Hvad er formålet med undervisning? De fleste vil nok sige, at det er, at man lærer noget, at man øh, udvikler sig. Men hvis man tænker videre, så vil man tænke, at meget undervisningen drejer sig jo faktisk om noget andet, nemlig om at blive bedre til at handle, nemlig at øh, evnen til at øh, gøre tingene bedre og ikke bare at tilegne sig det. Det drejer sig ikke mindst øh, om voksen- og efteruddannelsen, som jo i høj grad øh, har det formål at gøre voksne i stand til at handle. Det kan være i arbejdsmarkedsuddannelserne, det kan være i personaleuddannelserne, øh, det kan uh, være i professionsuddannelsen. Formålet med de uddannelser er jo at kvalificere uh, folk til at handle bedre. Derfor er der sket et, et nyt skift i uh, pædagogikken. Fokus på pædagogikken har tidligere været på tilegnelse. Hvordan lærer vi tingene, uh, så vi kan gengive dem? Det nye uh, fokus er uh, ikke tilegnelse, men anvendelse. Der er altså sket et fokusskift fra tilegnelse til anvendelse. Anvendelse af det, der læres, det kaldes ofte transfer, altså transfer af viden og færdigheder og fra en læringssituation til en anvendelsessituation. Og det er det, som forelæsningen i dag vil komme til at dreje sig om. Hvorfor er det særlig vigtigt? Jamen det er særlig vigtigt, fordi vi ved, at kun en begrænset del af det, som læres, anvendes. Der er lavet undersøgelser, som viser, at 85 procent af de ressourcer, der bruges på efteruddannelsen, de er spildt, fordi det ikke bliver anvendt. Der er lavet tilsvarende undersøgelser, som vurderer, at et sted mellem 10 og 20 procent af det, der læres, er det, der er anvendes. Det er ikke meget, og vi ved faktisk også, at efterhånden som tiden går, tre måneder, så er der meget lidt tilbage af det, der er lært, og det vil sige, at der bliver anvendt meget lidt af det, der er lært men vi ved også at skal øges betydeligt. Vi ved at transferen kan styrkes. Derfor er det vigtigt at øh, vi arbejder med transfer og forskningen har øh, bidraget øh, til en række og øh, indsigter som vi kan bruge, når vi skal styrke transferen. I den sammenhæng er der tre vigtige faktorer der er de personlige faktorer, der er faktorer i undervisningen og der er anvendelseskonteksten. Det vil sige, at når vi taler om transfer, så kan vi tale om transfer i tre forskellige sammenhænge, og jeg tager dem en efter en. Og det jeg vil tale om, det er, hvorfor er det egentlig særligt vanskeligt, og hvad kan vi gøre, hvad kan forskningen pege på som mulige indsigter, som vi kan handle efter, således at vi som det oprindeligt blev sagt, hvordan kan vi øge effekten af voksen og efteruddannelse? Jeg tager faktorerne en efter en. Først de personlige faktorer. Hvorfor er det egentlig vanskeligt at anvende det? Jamen det er der en række forskellige forklaringer, på. vi kender alle sammen, og det at vi har nogle vaner. Uh, og de her vaner uh, er ikke nemme at uh, ændre. Uh, et konkret eksempel fra en undersøgelse eller en, uh, en undervisningssituation. Det var en, en person, som på et gardenerkursus havde lært, at uh, man skulle bruge en kultivator, fordi den løsnede jorden godt. Og uh, umiddelbart efter uh, så jeg uh, den pågældende uh, elev gå uh, og rive med en rive og spørge, Jamen, uh, hvorfor bruger du så egentlig ikke den kultivator? Jo, men jeg ved jo godt, at øh, det er det rigtige, men jeg plejer at gøre det her på den her måde, og jeg synes egentlig også, at det ser pænere ud. Det vil sige, at vi har altså en række indgroede vaner. Vi kan tage uh, underviseren som eksempel, vi kan tage mit eget eksempel. Jeg underviser på en bestemt måde, og det synes jeg sådan set er den måde, der skal undervises på. Jeg har nogle vaner, nogle af dem kan være dårlige, og nogle af dem kan være gode. Jeg har altså uh, en Måde at gøre tingene på, og det gør det vanskeligt, hvis jeg skal lære noget nyt, at ændre det. Et andet element, og det er selvopfattelsen. Vi opfatter os selv som fornuftige handlende individer. Det vil sige, at når vi skal lære noget, så skal vi altså ændre vores øh, selvopfattelse. Vi skal øh, have at vide, at øh, det vi gjorde tidligere ikke var godt nok. Det er ikke nogen øh, altid øh, god øh, erkendelse, og vi synes jo altid, at vi har handlet øh, godt. Et, øh, et meget konkret eksempel i den sammenhæng, det er jo en, var en person, en dagplejemor, som fik at vide, at øh, hun skulle lægge sine kostvaner noget om i forhold til øh, børnene. Øh, det var hun bestemt ikke meget for. Hun kunne godt se det fornuftige i det, men det var jo også samtidig en, en voldsom øh, kritik af den måde, hun både var husmor på, og den måde, hun tidligere havde øh, været øh, dagplejemor på. Det var ikke nogen let situation. Altså, hun fik faktisk en personlig dårlig oplevelse af at øh, skulle lære det her, og havde vanskelig ved at anvende det, hun havde lært. Der kan også være en række modstande i omgivelserne. Det er ikke særlig let, fordi omgivelserne forventer noget af os. Når vi kommer tilbage på arbejdspladsen, så forventes der, at vi handler på en bestemt måde, øh, og det er ikke nemt at bryde det. Der er altså en række forhold, som gør, at, øh, at vi har vanskelig ved at ændre os. Vi har til gengæld også en viden om, hvad der skal til. Og det første uh, element, som transferforskningen peger på, det er, at uh, man skal tage udgangspunkt i behovet for læring. I kender jo selv den situation, hvis man virkelig brænder for noget, hvis man virkelig ønsker uh, noget, så går man gennem ild og vand for at uh, nå det. Og uh, for min eget vedkommende, så havde jeg et ønske om at lære en bestemt måde, jeg registrerede min uh, faglitteratur på. Og det gjorde så, at jeg henvendte mig til nogen, som havde forstand på for det, og fik et kursus, og på den måde havde jeg et stort behov for det. Og på den måde havde jeg ikke nogen problemer, hverken med at lære noget, eller at ændre det, jeg gjorde. Jeg havde så et behov for at lære noget. Så kan man sige, at i mange tilfælde har voksne ikke dette behov på forhånd. Pointen ved at pege på behovet, det er jo, at behov er noget, der kan skabes. Altså i den udstrækning, man arbejder med behov i det øjeblik, man synliggør behovet for den enkelte, så vil det forøge transferen. Altså hvis man selv ønsker noget, og hvis man selv kan se nytten af det, så er der langt, langt større sandsynlighed for, at der er transfer, det vil sige, at man anvender det, som man lærer. Vi ved også, at mål, sætning og målforpligtelse er noget, som fremmer transfer. Og man kan sætte en bindestreg mellem mål og sætning, fordi det, der er vigtigt i den samme, det er ikke, at man har en målsætning, men det er, at man sætter sig nogle mål. Det er, det, at man arbejder med, hvad man egentlig vil have ud af sin læreproces, hvordan man sætter sig mål for den, og bliver forpligtet over for de mål, som man selv har sat, øger transferen. Og jeg siger netop at de mål, man selv har sat, det vil altså sige, at medinddragelse i målsætningsprocessen øger transferen. Hvis vi er interesserede i at styrke anvendelsesmulighederne, hvis vi er interesserede i at styrke, og at man bruger det, som man har lært, så er det vigtigt, at dem, der deltager i læreprocessen, selv er med til at sætte målene og forpligter sig i forhold til målene. Den tredje personlige faktor øh, er tiltroen til egne evner eller self efficacy som det findes altså som det betegnes i den øh, internationale forskningslitteratur. Så kan man sige at tiltro til egne evner er øh, en af de øh, faktorer som oftest øh, øh, viser sig at øh, have, fikt, have effekt i forhold til øh, transfer. Altså hvis man tror på sig selv, så tror man også på at det man lærer, det er noget man kan bruge og det er noget man vil bruge. Så kan man sige, når man er man self-efficacy eller tiltro til egne evner? Er det noget, enten så har man det eller ikke? Eller også har man det ikke? Nej, sådan er det ikke. Altså ofte vil det jo være sådan, at det er noget, man kan arbejde med. Og pointen er, at tiltroen til egne evner bør være en del af setupet, når man planlægger voksnes læreprocesser. Det er altså de personlige faktorer. Det er vigtigt, at der er et behov for læring, og at man erkender det behov. Det er vigtigt, at der er en målsætning, at man får pligt over for den målsætning, man selv har sat den, og man også vurderer, hvordan man selv kan undersøge, om man når det. Og så er det vigtigt, at man har en tiltro til egne evner, enten generelt eller som en del af undervisningen. Den anden faktor i undervisningen, det er selve undervisningen. Og så kan man sige, hvorfor, hvorfor, er undervisningen ikke i sig selv øh, rettet mod at lære. Jamen, det er den ikke, fordi undervisningen i almindelighed går sine egne veje. Undervisningen har sin egne mål, ofte standardiserede mål, ofte øh, formaliserede mål, som ikke nødvendigvis drejer sig om at lære. Vi kan sige, at øh, undervisningen er øh, et eksempel på, at, at øh, det løsreves lidt fra anvendelsessituationen. Vi kan teste det i en eksamenssituation, men vi tester det sjældent i en anvendelsessituation. Så der er altså nogle begrænsninger i undervisningen. Hvad kan vi så gøre? Vi kan gøre mange ting, men transferforskningen peger blandt andet på, at det, der er vigtigt i den sammenhæng, det er, at der er identiske elementer mellem det, der foregår i undervisningen og det, der foregår efter undervisningen. Og øh, hvad betyder så identiske elementer? Ja, identiske elementer det er jo noget, den, den klassiske transferforskning peger på. Nemlig at, øh, at man skal kunne genfinde noget fra den ene situation til den anden situation. Er det så særligt nemt? Vi havde et eksempel på øh, fra en undersøgelse, hvor, hvor vi har undersøgt nogle samarbejdsrelationer, hvor øh, en af dem, der indgik i øh, undervisningen, øh, blev spurgt om, at øh, det er noget, du kan bruge. Du øh, så jo, at øh, når der skulle skabes samarbejde, så, så øh, kom lederen med, med, med øl og sodavand, øh, og det var ligesom en øh, med til at, at skabe den her gode samarbejdsstemning. Øh, så siger øh, den prøvgørende kursist, "Nej, det synes jeg sådan, set ikke for hjemme hos os, der får vi ikke øl og sodavand, der får vi kaffe. Ja. Så sige, hvad så? Æh, er det ikke identiske elementer? Æh, jeg vil jo sige... Jamen, det er da det samme, altså om man får kaffe eller øl og soda, det. Nej, det var det ikke. Altså for den pågældende var det altså ikke identiske elementer. Og det betyder, at, øh, at man kan ikke altid sige, jamen det som, som underviseren ser, det som er planlagt som identiske elementer, bliver identiske elementer. Det er jo en pointe, at øh, dem, der kan tænke abstrakt, dem, der planlægger, de ofte vil se nogle identiske elementer, som øh, deltagerne ikke nødvendigvis ser. Derfor er øh, det er et godt råd, at... Øh, at deltagerne selv skal være med til at kunne selv skal være med til at skabe disse identiske elementer, ved selv at bringe eksempler ind, ved selv at generere eksempler. Så øh, håndgrebet er mange eksempler, selvgenererede eksempler, som deltagerne selv laver. Det er øh, et øh, godt råd med henblik på at skabe identiske elementer. Vi kan også træne i øh, transfer. Altså. Og det er jo sådan set øh, elementært, at øh, vi arbejder med, at man i selve undervisning arbejder med og uh, hvordan man kan uh, overføre det, uh, når man kommer hjem. Man kan blandt andet arbejde med, hvordan undgår jeg den vanetænkning, hvordan bryder jeg de vaner, de rutiner, de uh, traditioner, når jeg kommer tilbage på min arbejdsplads, eller når jeg kommer ud og skal bruge uh, noget af det. Man kan simpelthen træne uh, transfer. Det er uh, lidt usikkert, hvor, hvor effektivt det er, i hvert fald træning i undervisning. men Uh, en del transferforskning peger på, at, at, uh, at det kan være hensigtsmæssigt at bruge noget undervisningstiden til at træne i transfer med at sikre en bedre anvendelse. Og så er der noget, et tredje element, som man kan glæde os, som uh, professionelle undervisere, det er, at underviseren spiller altså også en uh, ganske betydelig rolle. Så kan man sige, at det er klart, at altså, en god underviser er en god underviser. Nej, det er, ikke så meget, uh, det er ikke så meget den fagdidaktiske træning. Det er ikke så meget, hvor god man er til at uh, formidle sit stof, men det er hvilken. Uh, skal man sige, hvilken uh, power uh, den pågældende underviser har. Og fordi når uh, kursisten og deltageren kommer ud og skal anvende det, så vil underviseren, den stærke underviser være en slags referenceperson, som siger, at jeg har jo lært det, så må jeg også kunne bruge det. Så underviseren har altså en psykologisk backup-funktion uh, i forhold til det at uh, anvende Altså underviseren kan man ikke undvære, selvfølgelig heller ikke på det faglige, men heller ikke altså, som den person, som uh, skal sikre en... Uh, bedre bedre uh, anvendelse, altså en bedre transfer. Altså skab identiske elementer, træn transfer, og sørg for, at underviseren kommer til at fungere som en person, som man uh, kan bruge og tænke på uh, som uh, en backup person når man skal arbejde i praksis. Og så til sidst selve anvendelseskonteksten. Hvorfor uh, er det et problem? Man skulle sige, jamen hvorfor uh, lige præcis anvendelseskonteksten? Det er jo der, uh, man, uh, man sigter på at uh, kunne bruge det. Men uh, problemet er altså, at, at uh, mange anvendelseskontekster ikke er skruet sammen uh, på en sådan måde, at der er et match, et tidsmæssigt match mellem det, man lærer, og så man kommer tilbage og uh, skal lære det. Og nogle gange tænker man, det er da utroligt, at der kan mangle de tekniske... Uh, installationer, som man, skal, som man har været på kursus for at lære. Man kan have lært nogle samarbejdsrelationer, som ikke kan realiseres, fordi strukturerne er anderledes. Så der er altså en række forhold på arbejdspladsen, som gør i anvendelseskonteksten bredt, som gør, at man har svært ved at bruge det, man lærer. Og derfor er selve organiseringen af arbejdssituationen meget vigtig. Det er vigtigt, at man tilretlægger arbejdssituationen, således at man kan anvende det, man lærer, når man har været på kursus, skal der være en direkte korrespondence, netop en direkte, også en tidsmæssig direkte korrespondence mellem det, man lærer, og den måde, man kan, eller det, den situation, hvor man kan bruge det ude på arbejdspladsen. Og det er, ikke, det er vigtigt, at man ikke siger, nå ja, men nu har der været på det her kursus, og så om tre måneder, så må vi se, hvad det går. Nej, tre måneder er for sent. Der skal altså, øh, siger transferforskningen, være en ret tæt korrespondence mellem det, man lærer, og den måde, man bruger det på situationen skal også være tilrettelagt sådan, at man kan bruge således at man kan se, at det er meningsfuldt at bruge således at man kun kan løse de her kontekstknyttede problemer ved at bruge det, man har lært. Så altså, organisering af arbejdssituationen er en meget vigtig faktor. Så kan også være et understøttende miljø. Det kan for eksempel være, at, leden, ledelsen bakker op om det, eller det kan være, at kollegerne bakker op om det. Og her er det Vist, at det er ret vigtigt, at man har nogen at tale med om det, man har lært. Altså, dette, at man kan drøfte anvendelsen af det, man har lært i forhold til en praksissituation, er vigtigt for, det, for at anvende det. Det har sig, at hvis to er på kurset, så giver det en langt større effekt, end hvis man er alene på kurset. Fordi det, at man har to til at drøfte det, det gør, at, at man bedre kan se, hvilke barriere er der, hvilke muligheder er der. Så det skal være, der skal være et understøttende miljø på arbejdspladsen eller i anvendelseskonteksten. Og så skal der endelig, som det tredje, være en systematisk opfølgning på øh, den læring. Altså, vi havde nogle eksempler på, at, at øh, hvis man rapporterede hver 14. dag om, øh, hvad man kunne bruge det, man havde lært til, så forøgede det øh, indlæringen og anvendelsen ganske, ganske betydeligt. Altså en systematisk opfølgning er øh, et centralt element. Organisering af arbejdssituationen, så er det, man kan bruge det et understøttet miljø, som man tør bruge det og bliver animeret til at bruge det, og en systematisk opfølgning, så man træner det. Det er tre vigtige transferfaktorer i anvendelseskonteksten. Så er det jo et spørgsmål, hvad virker så bedst? Og, og, der er det jo interessant, de personlige faktorer vurderes til at udgøre ca. 35% af effekten, faktorer i undervisning til 20% og anvendelseskontekten 45%. Og der er der jo en Pædagogisk udfordring for, hvor er det, vi lægger vægten? Vi lægger vægten i undervisningen. Hvis vi vil sikre os maksimal transfer, hvis vi vil sikre det bedst mulige udbytte af de ressourcer, hvor skal vi så lægge her i anvendelseskontekten. eller der? Og det er jo altså et perspektiv i en stor del af voksen- og efteruddannelsen, vi lægger ressourcerne forkert, vi lægger for meget vægt på undervisningen. Det gør, at vi lærer noget, det gør, at vi bliver glade for at være der men det gør ikke, at vi anvender det. Der er altså en pointe her. Læg vægten andre steder. Fokuser på anvendelseskonteksten og fokuser på de personlige faktorer, hvis man, som det drejer sig om, vil øge effekten af voksen- og efteruddannelse. Hvad er der så af perspektiver? Ja, det første perspektiv det er jo, der skal større vægt på læring i praksis det er jo på sin vis uh, direkte, altså i forlængelse af det. Hvis vi lærer i praksis, så er der ikke de store transferproblemer. Simulatorer, som er meget tæt på praksis, her, giver høj transfer. Styrk læring i praksis. Styrk samspillet mellem faktorer. Man kan sige, at det er vigtigt at lægge vægten på anvendelse og på de personlige faktorer, men hvis man satser på flere transferfaktorer samtidig, så forøges øges uh, ganske betydeligt. Så er det styrk samspillet mellem faktorerne. Og endelig er der forholdet mellem nær og fjern transfer, som vi ikke ved helt så meget om. Hvis jeg vender tilbage til eksemplet med samarbejdsøvelsen, så øh, var der en af kursisterne, som ikke kunne se en sammenhæng mellem det, man lærte og så den anvendelsessituation på arbejdspladsen. Men der var også en, en kvindelig kursist, som sagde, at det kunne da sagtens se, og hun kunne endda også se, at øh, det var det samme, der skete øh, Derhjemme, når børnen og manden rostede hende, jamen så øh, arbejdede hun mere, og det skabte et bedre samarbejdsklima. Der har vi et, et meget enkelt eksempel på forhold mellem nær og fjerntransfer. Hun kan ikke alene anvende det fra undervisningen ud til den konkrete sammenhæng. Hun kan faktisk også abstrahere og sig. Det er jo et belønning. Det er jo, det er jo et generelt fænomen. Der er noget viden. Vi ved, at hvis man bliver belønnet, så arbejder man bedre. Hun har altså mulighed for at have fjerntransfer, fordi hun er i stand til at generalisere. Hun er i stand til at koble viden til det. Vi ved ikke så forfærdeligt meget om det, men den pædagogiske udfordring, og det kan jo så være der, uh, hvor vi tager fat næste gang, det er, at vi bedre bliver i stand til at koble den nære transfer, det vi lærer nu og her, om kan bruges nu her, til en fjern transfer, til, således at det vi lærer nu og her også kan bruges i en række andre sammenhænge. Der ligger en ny pædagogisk udfordring, men forskningen har i hvert fald indtil videre vist, at uh, vi kan styrke den nære transfer, som er vigtig i mange voksen- og efteruddannelsesammenhænge. Og så kan man sige, at transfer er jo altid vigtigt, men som jeg indledte med at sige, når vi taler om voksen- og efteruddannelse, som drejer sig om at gøre folk bedre til at handle i forhold til en konkret arbejdssituation, så er transfer super, super vigtigt. Så derfor håber jeg, at det, jeg har sagt, vil kunne bruges i nogle praktiske sammenhænge. Tak for råd.